Hej hej. Lige nu ligger jeg på Marbæk Hede, nord for Esbjerg, og nyder disse smukke klokkeindtjen, smækfyldte med indtjenblåfuglens æg. De er simpelthen skønne. Står der og svejer i vinden, herlig. Prøv at zoome lidt ind på den. Kan man fornemme de små hvide prikker, som er indtjenblåfuglens æg. Kan man vist godt. Hej igen herfra.